Jamen, damer og herrer, nu er vi i gang med Alligator Shows. Og i aften, der har vi besøg af Sissel, og hun er fra de fine lande. Det er mig. Og nu skal vi spørge hende om en ting. Ja, ja, hvad du læst? Sissel, hvad skal jeg spørge dig om? Det vil jeg sammen ikke. Mm. Ved du hvad, vil du høre min lille historie? Altså, ja, nu skal vi høre. Og i dag, der skal vi høre Sissels mening om livet og hendes lille livshistorie. Okay, alle sammen. Vi skal altså lige her. Jeg hedder Sissel, og jeg er en pige, hvis I alle sammen ikke kan vide det. Men det kan jo se på mit ansigt, mit hår, selvom der er mange drenge, der har lagt hår. Men altså, og I kan se på min næse. Ah, der er mange drenge, der ligner næsen. Ja, okay. Men jeg er altså en pige, og jeg hedder Sissel. Og ved I hvad? Det er Maria, og hun er vært, og hun er altså lidt underlig. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, jeg er vært i dag. Hold da kæft, det er mig, der er vært. Er det mig, der er vært? Ja, det er mig, der er vært i dag. Nu skal jeg fortælle min livshistorie. Okay, jamen goddag alle sammen. Nu skal I bare høre en ny historie. Det startede med, at jeg blev født i Las Vegas i 1493. Nej, det var det vist ikke. Hvad årstal var det, jeg blev født i? 1996 var det. Og ved du hvad? Jo, det er det. 96 måneder. 1494. Okay, vent så. Nu skal I bare høre min livshistorie. Og hold da op med det der. Og så skete der så det, at mine forældre flyttede til Danmark. Og ved du hvad? Og der voksede jeg op og gik på en skole, der hedder Herlev Privatus. Og det var en lidt underlig skole, og der mødte jeg hende her Maria, som er sådan lidt underlig. Og så bagefter, så flyttede mig og Maria til Tostrup Realskole. Og ved du hvad? Hold da op! Og det var vi sådan meget glade for. Og der mødte vi en masse andre skøre, mærkelige mennesker. Ja, og vi siger tak. Hold da kæft, jeg er ikke færdig. Og så tog jeg til Afrika. Og så tegner mig lige Maria lige på mig. Vi siger tak. Og så tog jeg så til Afrika et år. Og i Afrika, der redde jeg en masse små børn. Vi siger tak. Det var sjovt.